tage sit produkt, fordi det har sådan en skammelfunktion, og noget af det kan vippe, og noget af det kan ikke. Og bare allerede der, så har vi gang i bevægelse, som er det vigtigste for børn. Der er så meget balance, vi ser, når barnet går op og går ned, men for at styrke sin lårmuskulatur og få sat fokus, fordi lige præcis med myreslugen, der bliver tingene smallere og smallere. Og det, man kan med myreslugen lige præcis her, det er, at man kan sætte dem sammen, så noget af den usikkerhed, når de står for sig selv, er til stede, når vi sætter dem sammen, får dem stabiliseret. Men det, der især er rigtig, rigtig fint, man kan se, det er den store piges evne til at rette sin ryg, fordi der er en vippefunktion. Og det er fuldstændig ligesom, når vi selv sidder på noget, der lige kan vippe lidt frem, så får vi et naturligt svar i ryggen. Det får vi simpelthen forærende her automatik der. Et mål for os forældre, det er, når børn går fra vandret til lodret, at de er gående. Men jeg bliver så glad, når børn i alle aldre stadigvæk kravler, for der er så meget stabilitet over håndled, skulder, hofte. Så når der bliver skabt et møbel, hvor det ligger op til, at man kan kravle, så har vi rigtig, så får vi fat i barnets motoriske udvikling. Det her er jo noget, børnene selv sætter op. Det er jo ikke noget, vi gør, fordi materialet er sådan, så det føles stort for barnet, men i virkeligheden er det let, og de får dem placeret, så mulighederne er uendelige bare med et produkt.